Jamen altså, i mine øjne mener jeg, at han er isolationsfængslet uden gyldig grund. Jeg mener, at han bliver behandlet værre end en seriemorder eller Breivik gør. Og jeg finder ud af, at det foregår i Danmark, er noget, jeg er nødt til at gøre på og handle på. Så det er derfor, jeg egentlig ved at underskrive til samling. Jamen det ligger vist ned. Det ligger ned i. Jamen skal jeg hjælpe dig med den eller? Nej, jeg har taget en stor stærk mand med. Jeg troede sådan nogle mennesker som jeg kunne finde ud af sådan noget der fylder lidt mindre. Jamen vi er lidt bange af de databord der kan ligge på det. Så. Jeg synes de er meget meget gammeldags. Jamen tak for dem. Det er mig der takker. Ja. Og jeg håber I rykker med sagen. Kan I have det godt. Karl, må I lige starte og komme? Ja. Altså, det er en konkret sag, som jeg ikke kan udtale mig om, men jeg takker for underskrifterne og vil gå tilbage og passe mit arbejde. Hvordan har du det mod den måde, han bliver behandlet på af det danske fængselssystem? Det er en konkret sag, og han er i vores varetægt, og der får han den behandling, som alle andre indsatte får. Og så har jeg jo ikke flere kommentarer, det er en konkret sag. Tak. Hvorfor er det, han skal behandles på den her måde af det danske retssystem? Jeg forstår det ikke. Altså, jeg kan bare sige, at i Sverige, der synes anklageren ikke, at det var nødvendigt, at han skulle sidde under de her restriktive vilkår. Og i Danmark, der kan han få et besøg om ugen, og så kan han få 1-2 bøger om måneden, som han kan få sendt ind. Jamen, Gottfried, han har behov for, at blive stimuleret intellektuelt, og 1-2 bøger om måneden, det kan simpelthen ikke gøre det, når man har 23 timer i døgnet, hvor man stort set ikke har kontakt med andre mennesker end de vagter, der omgiver en, og så kan jeg så komme og besøge ham en gang imellem. Så har man det jo svært. Hvad siger han til dig? Han er meget uforstående over for det her. Han kan ikke forstå, hvorfor at han i Sverige, hvor han havde adgang til alle sagens dokumenter, kunne sidde og også kunne ringe til sin familie osv. Og så kommer han til Danmark, og lige pludselig så bliver han behandlet som en hardcore kriminel. Og det kan man jo i hvert fald så stille spørgsmålstegn ved til dig, Rolf Bjerre, for du står bag de her underskriftindsamlinger. Du synes jo ikke, at han bliver behandlet, som han skal. Hvad skal de her underskriftindsamlinger bruges til? Jamen, de skal jo bruges til, at Hækkerup, som er ny i jobbet, ligesom har en, får lidt lys på det her. Og jeg håber selvfølgelig, hun går ind og sørger for at rette ret i den her sag. Nu har du så samlet over 100.000 indsamlinger eller underskriftsindsamlinger. Hvordan var det at aflevere det til ministeren? Ja, altså, justitsministeren sagde jo meget gammeldags, fordi vi indleverede i papirform. Det er jo selvfølgelig med vilje, vi har valgt papirformen, fordi så er det jo lidt sværere måske at arkivere for dem og lave dataanalyser på. Samtidig har jeg ikke lyst til at udlevere en USB-stik til Justitsministeriet, som har været inde i min computer. De har været i din computer også? De har været i min sikrede computer, ja. Hvordan er det at være overvåget på den anden side, om man så må sige? Jamen, vi ved jo ikke, hvordan vi er overvåget. Og derfor så er det jo sådan en mild paranoia-tilstand, som vi alle sammen nok måske går lidt rundt med, eller nogen af os i hvert fald. I piratetiden, der tager vi det meget seriøst. Og vi har nogle kraftige problemer ude i det internettet, som der ikke er svar på endnu, og som vores retssystem ikke kan tøjle. Skal vi lige lave et eller andet, hvor har vi den bag? Lige hænge den op, måske. Ja, for det er bare så vi har noget klip på.